Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave sådan et forårsinspireret makeup look. Men jeg er ikke sådan helt sikker på, hvordan det skal se ud endnu. Så det kommer til at være sådan lidt lige hvad jeg føler for at lave. Og så vil jeg huske at sige, at den her video den kommer op om fredagen, den 29. eller noget, jeg kan ikke helt huske det. Hvilken dato det er, men det er så også mindre lidt irrelevant, ikke? Men i hvert fald så vil jeg bare fortælle, at der kommer sådan en video op om fredagen, regner jeg med, i stedet for om søndagen, som jeg har gjort tidligere. Men det er måske ikke sikkert, at I er sådan super interesseret i det. Men så ved I det. Så ja. Så lad os bare komme i gang. Jeg tror, jeg starter med min øjenmakeup i dag. Jeg tager min Morphe palette 35P, som er den lille. Så tager jeg den lyseste farve og kommer over hele øjelåget, som jeg plejer. Så tager jeg den lille farve her i midten og lægger i min crease. Så tager jeg min anden Morphe palette, den hedder 35P. Den er nummer 35N, hvis jeg ikke fik sagt det. Og så lægger jeg i det yderste V den mørkeste lille farve. Og jeg bygger bare den lille farve op masser af gange, i flere omgange, så jeg kan få den intensitet, som jeg gerne vil have. Og jeg bliver bare ved med at bygge kraftigere og kraftigere lille op, sådan stille og roligt. Det kan godt tage noget tid, når man arbejder med mørke farver, så det gælder om at sådan starte i de bløde. Og så tager jeg igen min Morphe palette, og så tager jeg den lyseste farve. Den derovre med glimmer i, og ligger under mit brynsben. Og det gør jeg med mine fingre. Sådan der, og så tager jeg og blender farverne sammen, så vi ikke har nogen hårde kanter. Sådan der, og så for at gøre looket mørkere, så tager jeg da selvfølgelig en sort. Og jeg bruger min sorte fra min Nude Tude palette, altså den fra Morphe, og bruger den sorte, der hedder Serious. Og det ligger jeg bare i det yderste. Igen og blender de hårde kanter ud. Og for at fjerne mine forlovs, der børster jeg dem bare af med sådan en tilfældig børste her. Ups, no problem. Og så børster man bare af. For vi skal alligevel have foundation på jo, så det gør jo slet ikke noget, at der er lidt fallout, så det dækker vi jo alligevel lige om lidt. Og så, så går vi da videre til foundation nu, synes jeg. Så vi bruger min foundation, den hedder Stay Matte fra Rimmel London, det er sådan den på tuben. Så kommer jeg bare lidt ud på bagsiden af min hånd, og kommer i ansigtet med den samme børste der før, som jeg brugte til at fjerne fallouts med. Og den kommer jeg bare ud i hele ansigtet. Og bare masser af det, fordi vi vil helst dække alle urenheder. Så masser og masser. Fordi
med sådan en flot makeup her. Så det kræver altså også en flot hud. Og jeg tager lige noget mere ud på min hånd. Sådan. Og så går vi videre til concealer, og jeg bruger min Perfect Match fra L'Oreal, og det er i den lyseste farve, Ivory, og kommer under øjnene. Sådan der, og det var, hvor man ellers ville highlighte. Sådan. Og jeg blender det bare ud med den samme børste, for at få det mest naturlige look. Sådan der. Bup. Bup. Sådan der, og her under øjnene. Sådan der. Så tænker jeg at lægge en eyeliner på det inderste. Jeg bruger min eyeliner fra Gosh, og den er gul, og den kommer jeg bare ned på. Og jeg tror, jeg gør den også ned mellem vipperne. Sådan der. Og jeg tænker, ja, det gør jeg. Jeg tager min blå turkis farve fra min Gosh palette og lægger under øjnene. Whoops! Sådan der, og så blender jeg kanterne ud igen, så der ikke er nogen hårde kanter. Og lad os gå videre til ansigtet, hvor jeg vil konturere for jer i dag. Ja, og der bruger jeg jeg bruger min Morphe palette, den der hedder 35N, og så bruger jeg den brune farve her. Og så kommer jeg bare masser af den på. Den er ret pigmenteret, så det går stærkt, og det er jo bare fedt. Så kommer jeg bare ned på kindbenene, under kindbenene. Sådan der. Og så blender jeg bare kanten ud, og jeg trækker den også godt ind, sådan til munden, som er rigtigt, og så lidt ned her. Hvis I kan se, hvad jeg laver. Sådan så, at jeg rigtig ser tynd ud. Så her, og så trækker jeg den ned her. Sådan der, og så gør jeg også lige den samme på den anden side, selvfølgelig da. Og så vil jeg også lige konturere min næse. Og der bruger jeg også bare den brune farve der. Og så konturerer jeg den bare. Og blender jeg ud med min børste, jeg brugte til ansigtet. Sådan der. Bup, bup, bup. Hej alle sammen. Så er jeg kommet tilbage. Det der sådan er sket, det var at mit kamera det gik ud. Så jeg vil lige løbe igennem med jer, hvad det er, jeg har lavet, og hvordan jeg har kommet til det her fantastiske look. Fordi jeg synes selv, at det faktisk er ret flatterende til mig. Ikke for at rose mig selv, vel? Men i hvert fald så har jeg lagt kontur, som I så, og så lagde jeg noget blush. Og jeg brugte min e.l.f. blush, Contouring Blush and Bronzer, den her. Og så lagde jeg også bronzeren for at varme mit ansigt op. Og så lagde jeg highlight fra min Naked palette, sådan som jeg altid plejer at bruge. Og så har jeg lightet mine læber med min lip liner fra The Body Shop. Og lagt en e.l.f. læbestift ovenpå. Og nu har jeg også tegnet min bryn op, som I kan se. Ja. Og jeg tænker egentlig, at det er det færdige look. Jeg ved ikke rigtig, om jeg sådan skal gøre mere til det, men jeg synes i hvert fald lige, at jeg kan tage zoome lidt ud, sådan så I kan se det på afstand. Sådan der. Og så får jeg lige nogle close-up her til sidst. Hvor er det noget? Nå, i hvert fald. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video, og jeg håber, at I vil subscribe. Nu kan man se det der ude i baggrunden. Sådan der. Og så ja, jeg håber, at I vil subscribe og følge med her på min kanal. Det vil være super fedt. Så vi ses bare i den næste video. Der kommer som sagt close-up her til sidst i videoen, så I lige sådan kan se det tæt på. Så ja, jeg håber, at I kunne lide den her video. Og jeg håber, at I vil rekreere det her look. Og så kan I bare tagge mig på det, hvis I sådan laver det. Så kan I tagge mig på Instagram og sådan noget. Og ja, ellers må I have det pisse fedt. Vi ses! Hej!
Hej hej!